Flere og flere danskere løber crossløb hen over vinteren for at holde sig i rigtig god form. Og her kommer tre gode grunde til, hvorfor vi elsker crossløb. Crossløb er en motionsform, alle kan være med til, ung som gammel. Du løber bare i dit eget tempo og på dit eget niveau. Det at løbe crossløb kan være en ret god motivationsfaktor for at holde træningen ved lige hen over vinteren. Og så en måde at komme væk fra løbebåndene på. Det varierede underlag medfører, at crossløberen får en stærkere krop. Den styrke gør, at han ikke så nemt får løbeskader og generelt bliver en bedre løber.